og velkommen til den her video, som I kunne se lige i starten, er lavet i samarbejde med Maybelline, som skal handle om, hvordan man pakker let og nemt, enkelt og hurtigt, hvis man skal på weekendstur. Eksempelvis ting, man kan have med i håndbagagen, hvis man skal flyve et sted hen. Jeg har selv lige været i Berlin sammen med Anna. Vi havde en mega god tur. Vi var kun afsted i 3 dage, men man vil alligevel godt have, så man kan se pæn ud om aftenen, når man skal ud og spise. Man vil godt have noget makeup, som alligevel er flot, fordi man ikke bare er ude på, du ved, på en strand og ikke behøver at have makeup på, når man er på storbysferie, og man render rundt ind og ud af butikker og farer frem og tilbage i metroer hele dagen lang, så man vil ligesom gerne have noget tøj, man kan holde ud på, noget makeup, der holder ens hud flot, og nogle accessories, som man kan ligesom dresse op og ned. Så her får I sådan min ideelle drømme pakkeliste til en weekendstur og lidt råd om, hvordan man nemmest pakker lidt. Når det kommer til tøj, så synes jeg sådan noget som en super lækker denim 70'er nederdel. Den her, den er fra H&M. Man får en præcis magen til på både Nelly og Asos. Er super god at have med, fordi en nederdel, den kan man ligesom dresse op og ned rigtig nemt. Den fylder stort set ingenting, når man folder den sammen. Så det her, det er sådan set mit basic item på den her pakkeliste. Mange vil måske have et par sorte jeans som deres basic item, eller en t-shirt som deres basic item. Altså, jeg føler mig ikke rigtig helt som mig, når jeg har sorte jeans på. Jeg kan nemlig godt lide noget, der er sådan lidt mere feminint, og jeg er vild med 70'er vibe, så sådan en her er et rigtig must for mig. Det man kan med den denim nederdel, det er nemlig at dress den op og ned med f.eks. en sweater som den her, som jeg købte i Berlin. Den er lidt cropped, og den har også et super godt 70'er look, og den er rigtig lun og lækker til at rende rundt i nu her, hvor det jo faktisk ikke er så frygtelig varmt udenfor længere. Og så en lille blondetop eller en blonde skjorte eller et eller andet, som man kan style sammen med denim nederdelen, hvis man nu skal ud om aftenen og vil gerne have noget lidt mere feminint og ikke rende rundt i en stor striktrøje. Sådan en her, den fylder virkelig heller ikke særlig meget at have med i sin taske. Når det kommer til overtøj, så synes jeg sådan noget som en læderjakke er noget af det, der er allernemmest at style på 10.000 forskellige måder. En læderjakke ser bare altid rigtig cool ud, næsten ligegyldigt hvad du styler den med, om det er bukser, om det er kjoler, om det er nederdele. Den kan sådan være med til det meste. Og jeg har en rigtig fin en her, som jeg har købt i Zara, som jeg er super glad for. Et af de sidste sådan tøj-items på min pakkeliste, det vil faktisk være sådan noget som den her playsuit, jeg har på lige nu. Man kan tage striktrøjen her ud over jumpsuitet i dagstimerne, hvis det er koldt, og hvis man vil ligesom dresse det lidt ned. Og så kan man tage det af igen og style det op med nogle smykker og accessories, som jeg har gjort her, en flot taske, whatever. Så har man faktisk en rigtig fin, feminin ting at tage på om aftenen, og noget man også kan tulle rundt i om dagen. Hvis man ved, at man får dem brugt, så pak et par stiletter til om aftenen, eller et par andre høje sko. Ellers, så synes jeg så noget som en sort, lækker læderstøvle, som har en smule hæl, er et ret godt bud på noget, som man kan have på om dagen, og være sådan lidt dressed down, men man også kan have på om aftenen. For eksempel vil jeg da synes, at de her støvler til det her playsuit, ville være en ret festlig ting at tage på, når man skulle ud og spise, eller i byen, eller hvad man nu skulle. Det afhænger selvfølgelig af, om man kan holde ud og vade rundt i en stor by i sådan en semi-høj hæle i nogle dage i streg. I know, en selfie-sang. Seriøst, må man godt det? Det ved jeg ikke, om man må, men jeg synes, man skal gøre det, fordi det er faktisk skide fedt at have. Og så grader familie, så har man lige et selfie der, og det er sgu da sjovt at have. Og man kan få sådan en smart lille fætter her med en holder, så man bare kan bruge sin telefon. Hvad angår make-up, så pakker jeg ikke særlig meget, når jeg skal ud og rejse, også fordi jeg skal flyve, og jeg hader det der med, at jeg skal pakke det ned i en eller anden lille pose og tage det op og frem og tilbage. Så jeg har basically bare en vandfast mascara, som jeg altid bruger alligevel. Den tager jeg altid med mig. Måske en vandfast eyeliner, hvis det er noget, jeg vil. Og ellers et eller andet til min hud. Nogle gange slet ikke noget til min hud. Maybelline's Superstay Better Skin er et produkt, som er en foundation og en puder i en, eller en foundation puder. Den kommer i en super smart og lækker lille boks, hvor der er, ja, som I kan se, et spejl, som er stort og lækkert til at lægge sin makeup i, når man er på farten, which is awesome. Der er en applikator, en lille svamp, som ikke ser så lækker ud, fordi jeg altså har brugt den en del med i, og det er bare skide fedt, at man ikke skal tænke på at have en pensel, som flyver rundt i ens taske, og så kommer den lidt ned i bunden af tasken, og der kommer puder på ens hvide kjole, eller hvad ved jeg. Det er sådan noget, der altid sker for mig, fordi jeg er rigtig dårlig til ting, der ikke er simple. Og der er det her produkt ret fedt for mig.
Jeg har prøvet både at bruge den her medfølgende svamp, og jeg har også brugt en af mine almindelige puderbørster til at påføre, hvad hedder det, produktet med. Men jeg kan faktisk bedst lide svampen, fordi jeg synes ligesom, fordi det er en puder, som også er en foundation, så ligger det bedre for mig, og det giver mere dække, hvis jeg ligesom dupper det på, frem for hvis jeg sådan pudrer det på. Og når man rejser, så synes jeg bare, det er ret ideelt at have noget, som er en puder og en foundation i et. Så kan du så bare lige have en concealer med og en vandfast mascara. Og så har du bare tre beauty items, og så er det alt, du skal bruge. Så det er Superstay Better Skin produktet, kommer i fire forskellige farver. Jeg bruger en farve, der hedder 021 Nude Beige Duree. Man kan købe de forskellige farver i butikkerne rundt omkring Danmark nu, Matas og så videre, forhandler dem. Og der er også en konkurrence i gang, som I kan læse alting om nede i beskrivelsesboksen. Kan vinde nogle lækre produkter fra Maybelline. I kan se, hvordan I deltager ved lige at læse ned i beskrivelsesboksen. Så held og lykke med det, fingers crossed. Jeg håber, at I måske kunne bruge nogle af de her tips eller min pakkeliste til at pakke let til næste gang, hvor I skal pakke en weekendstaske. Fordi at som ung, i hvert fald den måde, jeg rejser på, det er ikke bare ind og ud af taxaer, der fragter mig altid lige der hen til døren, hvor jeg skal være. Det er så noget med i et tog og i en bus, og så med en metro, og så op og ned ad trapper og et torv, før jeg når til et hotel, hvor jeg kan smide mine ting fra mig. Og så er det altså ret fedt ikke at have en taske, der vejer 1000 kilo. Også fordi jeg blogger og altid har mit kamera og min computer med, og det vejer altså nok i sig selv. Så jeg vil gerne have, at resten er så let som muligt, men det stadigvæk kan være festligt, og jeg også kan gå rundt til hverdag og føle mig cool. Tak fordi I så med, og husk lige at kigge ned i beskrivelsesboksen for at se, hvordan I kan komme til at vinde nogle lækre Maybelline-produkter. Vi ses snart igen. Ha' det godt indtil da. Hej hej!